Ove Christensen, det virker lidt som om, I er gået stå. Har du gjort dit job godt nok? Jamen, jeg kan ikke stå og kommentere på mit job, eller hvad jeg har gjort godt. Jeg har gjort det, som jeg altid har gjort. Og lige oven på den her, der synes jeg, det er lidt en presser, hvis jeg skal til at stå og kommentere på, hvad jeg har gjort godt nok. Vi har et team her, og vi har tabt en kamp i dag, hvor jeg vil sige, at det er helt grotesk. Jeg ved godt, at resultatet, det lyver aldrig, men vi har en kamp, hvor vi synes, at vi gør mange ting rigtig, rigtig godt. Også selv efter vi kommer bagud 1-0, føler vi, at vi har rigtig mange gode chancer. Vi har gode chancer på standardsituationer. Vi har en friløber til Kasper Lorentzen. Vi har et hav af indlæg. Så ja, resultatet, det er bestemt ikke godt nok. Og det er det, vi må reagere på og arbejde videre på. Ja, resultatet var ikke godt nok. Det var det jo heller ikke sidst, kan man sige. Føler du, at du ligesom har mere at byde ind med her?